Hej, nu vil jeg fortælle om ABO blodtypesystemet, og jeg har lavet en række tegninger, som vi skal igennem. Til at starte med, så vil jeg fortælle, at der er tale om et system med det, der hedder multiple alleller. Og det vil sige, at vi har 3 alleller, IA, IB og I, men der er jo så kun 2 kromosomer, så det er kun 2 af de her alleller, der er i funktion af gangen, så at sige, hos os alle sammen. Og så har vi det fænomen, der hedder kodominans, og det betyder, at det både A og B dominerer samtidig. Så har vi også det, der hedder rhesussystemet, hvor der også er 2 alleller, stor D og lille d, og stor D dominerer over det lille d, så hvis man er rhesus positiv, så skal man bare have et stort D, så det er genotyperne stor D og stor D lille d. Og rhesus negativ, jamen det er recessivt, så der skal man have 2 små D'er for at være rhesus negativ. Nu vil jeg fortælle lidt om, hvordan de her blodtyper, hvad de gør for, hvordan vores blod ser ud. Og her har vi blodtype A. Og blodtype A, det er kendetegnet ved, at man har det, der hedder antigen A på sine røde blodlegemer. Og så har man det, der hedder antistof B i sit blodplasma. Og det her antigen A, det er i virkeligheden sådan en kulhydratkæde, der sidder fast i noget fedt eller noget protein nede i cellemembranen. Så sådan en kulhydratkæde, der stikker op fra selve blodcellen. Og den genotype, man har, hvis man har blodtype A, jamen det er jo så både, det kan være enten IA eller IAI, fordi det her IA, det er dominant, så det dominerer over det her I. Og så er der blodtype B. Jamen, der har man det, der hedder antigen B på sine røde blodlegemer, og så har man antistof A i sit blodplasma. Og de genotyper, der gør, at man kan få blodtype B, jamen det er stort IB, og så er det IB lille I. Og igen, I store B, det er dominant. Og så er der også nogle personer, der har blodtype AB. Det er ikke så mange. Og der har man altså både det her store IA og store IB. Og fordi de er kodominante, jamen så kommer de begge to til udtryk i fænotypen, som så er udseendet af de her røde blodlegemer. Og her kan man se, at jeg har tegnet de her antigener, begge slags på de her røde blodlegemer. Og igen, de her antigen, der er på antigen B, jamen det er også, antigen B, det er også bare en kulhydratkæde. Og hvis man har blodtype AB, jamen så har man ikke nogen antistoffer, fordi hvis man havde det, altså antistof A og antistof B, eller bare en af dem, jamen så ville det jo angribe ens eget blod, og det ville jo ikke fungere. Så havde det aldrig kunne blive til noget. Så kan man også have det, der hedder blodtype O, og blodtype O, jamen det er kendetegnet ved ikke at have nogen antigener på deres røde blodlegemer. Og det er faktisk lidt af en tilsnigelse at sige det, fordi de har faktisk noget, der hedder antigen H, og det er også nogle kulhydratkæder, som bare mangler et sidste molekyle for at blive til antigen A eller antigen B. Så det er simpelthen et enzym, der mangler, der kan sætte det der sidste kulhydratmolekyle på. Men når man har blodtype O, så har man både antistof A og antistof B. Og det er altså vigtigt, at man ikke blander de her blodtyper sammen, og det hænger sammen med det her med antistoffer og antigener. For eksempel, hvis man har blodtype B, og man får noget blod fra en person med blodtype A ind i sin blodkar, jamen så vil de her antistoffer, antistof A, som personen med blodtype B har i sit blod, de vil begynde at angribe det her antigen A, der er på de røde blodlegemer fra den her person med blodtype A. Og jeg har vist det hernede, situationen hernede, og det er en sammenklumpning af blod, og det kalder man også for akklonisation med et fint ord. Så altså, vi har en person med blodtype B, og vedkommende bliver så udsat for noget blod fra en person med blodtype A, og så har vi så de røde blodlegemer her fra en person med blodtype A. Og personen med blodtype B har jo altså de her antistof A, de her Y'er her, og de går altså ind og sætter sig på de her antigener, og så klumper det sig sammen, og så kan der opstå blodpropper og den slags, så det er meget, meget farligt. Så det skal man selvfølgelig være opmærksom på, når man giver folk blodtransfusioner. Hvad for en blodtype både afsenderen har, eller donoren har, og modtageren har. Man kan bestemme sine blodtyper ved hjælp af det, der hedder et Eldon-kort, og det har jeg lige vist herovre. Og et Eldon-kort består af 4 felter. Der er et felt, som hedder felt A, og på det felt, der er der det, der hedder antistof A. Så hvis den lille blodprøve, man sætter på feltet, ved det første felt til venstre, hvis det agglutinerer eller sammenklumper, så er det fordi, at det blod, der man har med blodtype A, det
danner forbindelse med det, der hedder antistof A, og så ser man en sammenklumpning i det første felt. Og tilsvarende med det felt, hvor man kan se, om man har blodtype B, jamen der er antistof B på det, så hvis man har blodtype B, jamen så vil der ske en sammenklumpning mellem det antistof B, som man virkelig har for en med blodtype A, og så det blod, man så lægger på det her Eldon-kort, der er af blodtype B. Og så er der også en, der kan afgøre, om man er rhesus positiv eller ej, og det er også bare noget rhesus antistof, og så er der en kontrol til sidst. Og så kan man ellers læse på Eldon-kortet, hvad for en blodtype man har. Ikke? Og hvis det bare er ved A'erne, der kommer en akklinisation, og ikke nogen af de andre, så er man for eksempel A rhesus negativ. Og hvis det både er på A og B og rhesus, så er man AB positiv. Så det der Eldon-kort, det kan bruges til at finde ud af, hvad for en blodtype man har. Så er der det her rhesus-system, som vi lige har omtalt også tidligere. Og rhesus-systemet, det går ud på, at man også skal have det, der hedder rhesus-antigener på sine røde blodlegemer. Og det er tegnet med orange her. Her er det tegnet det hos en person, der har blodtype A, og vedkommende er jo så A rhesus positiv. Og jeg har også tegnet det hos en person, der har blodtype AB, altså de her orange strukturer, der sidder faktisk inde i cellemembranen, altså ikke sådan nogle, der stikker ud på samme måde som de her antigen A og antigen B. Men det kan man altså også have, de her rhesus-antigener, og så er man rhesus positiv. Og det er antistof D, så kunne man jo godt forestille sig, at dem, der var rhesus negative, de havde antistof D. Men det har de sådan set ikke som udgangspunkt. De skal udsættes for rhesus positivt blod for at udvikle det her antistof D. Og de fleste mennesker, der er rhesus negative, de bliver ikke udsat for rhesus positivt blod. Men der kan være nogle særlige tilfælde, og det er rhesus negative kvinder, der bliver gravide, og de bliver gravide med et rhesus positivt barn, fordi så kan det nemlig ske, at de bliver udsat for noget af det her rhesus positive blod, typisk i forbindelse med en fødsel. Og det man så gør, det er, at man i uge 25 eller sådan noget, der tager man en blodprøve af kvinden, og så er der noget DNA fra det her ufødte barn i den her blodprøve, og så kan man også afgøre barnets blodtype. Og hvis det er sådan, så at barnet er rhesus positivt, og kvinden selvfølgelig er rhesus negativ, jamen så kan man give det, der hedder anti-D immunoglobin. Og det gør altså så, at man fanger det her anti-D antistof i opløbet, inden at kvindens eget immunsystem begynder at danne de her antistoffer. Så det er sådan en indsprøjtning, man kan få i uge 29, og så umiddelbart efter fødslen. Og så er der nedarvningen, og her der har jeg tegnet en krydsning mellem en kvinde, der har blodtype A, hun er rhesus positiv, der er et stort D, og hun er dobbelt heterozygot. Og så krydser jeg hende med en mand, og han har blodtype B, og han er også rhesus positiv, og han er også dobbelt heterozygot. Og så lavede jeg det her krydsningsskema, og så kan man se, jamen der kan komme alle mulige forskellige blodtyper ud af det. Ikke? Så her der har vi for eksempel en, der er, det er jo så kønscellerne, der bliver dannet, ikke? Så ham her manden her, jamen i hans sædceller, der kan komme IA, store D, det er den første, IA, lille D, det er den næste, lille I, stor D, og lille I, lille D, ikke? Så alle de kombinationer, der er mulige, når vi skal lave gameter for ham, manden her, og tilsvarende det var kvinden her. Kvinden hernede af, det er hendes ægceller, og så er mandens sædceller herude af. Ikke? Men det er bare med at kombinere alle kombinationer her. Så kvinden, ikke? IA og D, det er den der. IA og lille D er den. Og IA og lille I og stor D, det er den der. Og lille I og D, det er den der. Og tilsvarende for manden, det kan være I store B, stor D, det er den der. IB, lille D, det er den der. Så er det der D, det er blevet lidt lille. Og så er det lille I, stor D, den er der. Og så er det lille I, lille D, det er der. Og så kan man se de forskellige kombinationer. Og her er for eksempel en, der er AB positiv. Her er også en AB positiv. Her er også en AB positiv. Og her er en AB negativ. Og så er der en A positiv, A positiv, A positiv, A negativ. Og her er en B positiv, B positiv, B positiv, B negativ. 0 positiv, 0 positiv, 0 positiv og 0 negativ. Så alle forskellige kombinationer kan komme frem her. Og det er også derfor, at når to personer med forskellige blodtyper bliver krydset med hinanden, ikke, og får børn sammen, jamen, så kan der komme mange forskellige
mange forskellige blodtyper ud af det, hvis de begge to er dobbelt heterozygoter. Og ellers så må man jo bare lave krydsningsskemaet med den aktuelle status for moren og faren selv. Så er der også det her med bloddonation, og der har man et begreb, der hedder universaldonor, og der siger man, at den her O-, folk med O-, de er universaldonorer. Og man kan sige, hvad er fordelen ved at have den her blodtype O-, hvis man er donor? Jamen det er, at der er ikke nogen antigener på overfladen. Ikke? Så der er ikke nogen af de her andre blodtyper, hvis antistof kan angribe de her O- blodceller. Og så er der jo heller ikke noget rhesusprotein med hos folk, der er O-, så hvis man giver det til en person, der er rhesus negativ i forvejen, så begynder vedkommende ikke at lige pludselig at danne anti-D imod det her blod, som bliver doneret. Det vil vedkommende jo gøre, hvis det var O+, der blev doneret. Så vil en rhesus negativ person begynde at danne anti-D. Men som man kan se her, så indeholder blodtype O, det indeholder jo både antistof A og antistof B. Så det sorterer man fra, så det er altså kun de røde blodlegemer, man taler om, når man taler om O- som den universelle bloddonor. Til gengæld så har man jo det, der hedder blodplasma fra personer med blodtype AB. Og det, der kendetegner folk med blodtype AB, det er, at blodplasmaet, det er jo så, at der ingen antistoffer er. Så blodplasma for folk med blodtype AB, og det er jo en meget lille del af befolkningen, der er blodtype AB, jamen det er super godt i forhold til at blive doneret som blodplasma, fordi der er ikke nogen antistoffer i. Så hvis man skal donere noget blod i en fart til en eller anden person, og det er akut, jamen så er det blodceller fra en person, der er O-negativ, og blodplasma fra en person, der har blodtype AB. Så skulle der ikke kunne ske nogen reaktion. Det var lidt omkring ABO, blodtypesystemet. Hej igen.